Vi sidder nu i et tårn, et skydetårn, nede ved Haslev på Sydsjælland, og det er en skøn morgen. Vi er på bukkejagt. Det værste, der så kan ske, når man skal til at skyde en buk, det er, at man får bukkefeber. Og jeg har prøvet det flere gange og misset flere bukke, hvor jeg slet ikke kunne skyde, på grund af, at jeg rystede så meget, som jeg gjorde. På grund af spændingen og for lidt selvkontrol og sådan i den dur. Og det er bare skrækkeligt. Især hvis man har en stor, flot buk foran sig. Det lærer man med årene at komme over. Og det er værst i starten, synes jeg. Fordi det er nyt, og det er spændende. Men heldigvis kommer de fleste hurtigt over det, når de først har prøvet at skyde en eller to bukke. Nu er det ved at blive spændende. Der er en buk, muligvis skudbar buk, på vej ned mod os. Og nu kan man rigtig mærke spændingen. Man begynder sådan at dirre lidt. Og det er det spændende ved riffeljagt i forhold til med haglgevær efter ænder og duer og sådan noget. Det er så intenst, når man sidder og venter. Kommer der nu en chance, eller glipper det hele, eller hvad sker der? Det blev det så ikke til noget i morges, men udsagen var, at vi så 2 bukke og flere råer. Men en skøn morgen alligevel. Har set en masse andre ting, som man jo altid gør, når man er ude.